Ja, hej, det er Claus. Så tror jeg, vi er ved at være klar. Så starter vi. Brudgommen han er klar. Brudgommen han er klar. Alle er klar. Ja, det blev du så ikke til. Nu sparede du bilen, så Jeg op ikke i spare røven med det. Nej, den har jeg jo betalt for længe siden. Ja, men så får du penge tilbage. Ja, Så op i røven med det, Gitte. Ja, Så så går det lige op. fyrer vi den af. Næsten. Og der er bare fedt vejr nu. Ja, det er Straffer du ikke. perfekt vejr. Men jeg sagde lige, ved du hvad, hver gang vi går uden for en dør, så har det bare været tørvejr i dag. Ja, det er dejligt. Det har bare været perfekt. Ej, se nu der. Det er Ej. Han har sgu alligevel taget rødt og blåt. Det Og du skulle vidste, lige du sådan. vidste ingenting, hva'? Nej, jeg gjorde Ej, ikke. hvor er det fedt det her. Det synes jeg, det er rigtig godt. Jeg havde sagt, det sparer vi væk. Ja. Ah, de er da flotte. Ej, det er flot. Jo. Du står på min kjole. Ja, det var lige det sidste. Du står på min kjole. Nej, det gør du selv. Så. Ej, hvor er det flot. Føler man sig lidt kongelig, ikke? Jo. Meget faktisk. Ej. Hey. Nå, så kom de. Sådan, krystallemummer. Sådan. Hey. Du har det fedt. Nej! Nej! Fuck, man! Nej, nej, nej. Fuck. Ej. Fuck satan. Satan, mand.
Hold nu kæft, mand! Ej, hvor er det flot, mand! Hold nu kæft, mand. Hvor er det sindssygt, det her. Ej, hvor ser det fedt ud, mand. Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Ej, hvor er det cool, mand. Fuck i helvede, mand. Ej! Ej, mere! Sådan! Ej, hvor er det fedt. Ej, hvor er det fedt. Det slår alt.